Jon Spiegelhauer. Jeg kommer fra TV2. Du er offentlig sikker chatkonsulent. Ja. Hvad pokker er det, du har gang i? Jeg har faktisk arbejdet en hjemmeside for 14 dage siden. Der hedder Musikvideo. Musikvideo? Ja. Så vidt jeg husker samtalen, så siger du... Musikvideo. Er det nogenlunde korrekt citeret? Ja, det er helt korrekt. Du har pralet med, hvor dygtig du er til at sex med Mette. Det er sandelig smart kompjot. Du er dygtig. Du har sult mig. Det skal som jeg nok sige. Det er paradox. Det er jo helt paradoxalt. Hvordan vil du forklare det? Jamen, det er jo det, jeg så forklarer i en retssag, at... Man sætter udbyen til at passe på. Først skal du sulte mig, så bagefter så boller vi. Det kunne jeg godt tænke på. Du skal fortælle os sandheden nu. Sometimes I feel so insecure, and love so distant and obscure remains the cure.